Ja. Så kommer der en rytter mere. Jeg tror stadig, det er kvinderne. Mændene starter snart om 5-10 minutter. Det er en kvinde, ja. Det er favoritterne, der kører her de sidste. Og ja, her er vi en lille stigning. Der er ikke ret mange højdemeter på den her enkeltstart. Men kvinderne kører 26 km et eller andet, og mændene kører 39. Og mændene, de har 180 højdemeter, og kvinderne, de har nok lidt mindre, måske 150 eller 120. Og her er lidt højdemeter herved. Denne korte stigning på måske 5% her ved Strøjbergs vej i Hasseris. Den cykler jeg tit op af. Jeg har også lige cyklet op af den nu. Den er nok ikke særlig hård for proffer. Vi kan se, at man må faktisk godt køre her, så længe der ikke er ryttere. Det vidste jeg slet ikke, man måtte. Og I kan godt se, at det går en lille smule op af, men det er jo en lille stigning her ved Strøjbergsvej. Og her på toppen af bakken, der er vi, jeg ved ikke, nogen af 20 meters højde. De højeste punkter, de er 28-30 meter. I kan se, det er noget ikke vanvittigt hårdt at cykle op af. Han cykler cirka samme tempo, som jeg nok cykler, når jeg cykler op af. Ja, alle kvinderne de har vist passeret nu, fordi der skulle være en lille pause her, efter alle kvinderne er passeret. Så starter herrene her 10 minutter efter eller sådan noget. Og vi er nu at se to kvinder passere her. Jeg tror, den næst sidste var Trine Lund, og så var den næste Emma Norsgaard, som jeg også mistænkte. Jeg tror, Julie Lett, hun var der nok lige før jeg kom, så jeg tror ikke, jeg så hende. Og ja, Cecilie Utrup Ludvig har altså meldt afbud, desværre. Hun har fået et maveonde, så hun er ikke med. Og nu venter vi så på, at de første herrer kommer her. Eller også så skulle jeg gå et andet sted hen og se afslutningen på juniorløbet og damernes løb. Det kunne godt være, det ville være en bedre idé. Fordi det er de herrer, der kommer her nu, det er jo ikke favoritterne, så jeg tror faktisk, jeg skifter position. Ja, det er nogle herre juniorrytter, vi har her. Og junior, det er, man mener, det er op til 19 år. Eller også er det under 19, jeg er ikke lige helt klar over det. Ja, den her vej, den er sådan ret lang. Og den går en lille smule op, er cirka 3%. Så det gør, at de måske ikke kører så meget mere end 30-35 her. Ej, det kan godt være, at de kører 35. Det går en lille smule op af her. Faktisk næsten en kilometer stigning. Men ikke særlig stejle procenter. Og det er stadig her junior. Jeg er slet ikke klar over, hvad de hedder den her. Heja, heja! Svalegårds vej hedder den her vej, kommer jeg lige i tanke om. Jeg cykler tit her. Er der ikke, der har en pacer med? Ja, så tror jeg nok herrerne lige starter. Nu er der ikke kommet nogen pæler ind overhovedet. Altså, vi slet ikke. Der var den første herrerytter hernede af Svalegårdsvej. Og det her, det er det sted på Svalegårdsvej, hvor der er stejlest, så det er der det sjoveste at stå. Det er faktisk det eneste sted, hvor der er lidt stejlt her. Ellers er det jo ikke en særlig stejl bakke. Nu er politiet meget mere hårde, når nu er det er herrene, eliten, de må ikke forstyrres. Det må de andre så åbenbart godt, fordi der må bilerne godt køre. Ja, når jeg kører nedad her, så kører jeg 30, de kører 60 nedad. Så jeg ved ikke, om det er en herre junior, eller om det er en damerytter, der kommer der. Det er lidt svært at se på afstand. Ja, det er en dame, det er rigtigt. Det er svært at se på 100 meters afstand. Det er godt kørt! Jeg kører tit op ad den her Svalegårdsvej, og mit rekordtempo det er 30 i snit, men det var en dag, hvor der var medvind. Ellers så kører jeg ikke normalt meget mere end 20, når jeg kører op ad her. Ja, det er de første herrerytter her. Det er selvfølgelig ikke favoritterne.
Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, at Mathias Skjelmose, han har et meget tidligt startnummer. Så han kunne faktisk godt være en af dem, der kommer her. Der er god fart på op ad bakken her. Den er også kort, så man kan spurte. Godt kørt, det der! Det er kvinderne. Ja, kvinderne, de kører selvfølgelig også på herrecykler. Men der, hvor man kan se forskellen, det er, at kvinderne de er lidt bredere i det. Det er der, hvor man kan se, at det er kvinder og ikke mænd. Mændene er knap så brede. Der er højt gear der. Er det Skjelmose, der kommer der? Det kunne det måske godt være, fordi han har startet for 4-5 minutter siden. Ja, det tror jeg ikke, det var. Nej, det var det ikke. Men han kommer lige om lidt, tror jeg. Kunne det være Skjelmose? Ja, det er det. Det er Mathias Skjelmose fra Trek Setup Reno. Det kan vi se på hans tøj. Han er ingen af aftrækkerne. Måske ikke en størst favorit, men han kører ned, så kører de op til venstre. Og så kører de ud af mod Nørreholm, og så skal de ud og køre for enden af Nørreholm ude i et eller andet sted. 39 km i alt. Kommer der endnu en damerytter, tror jeg det er. Godt kæmpet! Nej, det var det ikke en herrerytter. Det går virkelig hurtigt ned ad bakken her. Det er et godt sted at stå, for her ser man den både op og ned. Det er også derfor, jeg har stillet mig her, fordi jeg ved godt, det er et af de strategisk sjoveste steder på ruten. Der er nærmest synkron, kommer der ingen op og ingen ned. Først ingen opad. Heja, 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 heja! Og så kommer Julia. Der kom Julie Lett ind over målstregen. 36-22. Så over et minut hurtigere. Og nu skal vi have Emma Norsgaard ind over målstregen, og det bliver til DM-guld for andet år i træk til Movistar-rytteren. Helt suveræn. Ingen i nærheden af hende i dag. Nej, det må man sige. 35-10 er 1-11. Ja, det er ikke rart at styrte der, hvis man styrter hernede af. 50-60 i timen. Eller 70 måske. Det er sådan nogle af de mere ukendte ryttere nu. Men Julius Johansen, han kører lige om lidt, og så har vi også 16.56, tror jeg det var. Der kommer Anton Charmik, som det er i hvert fald to rytter, der sådan er rimelig kendte, selvom det ikke er de største stjerner. Og her kan vi så til sammenligning se, når almindelige cyklister kører op. Og han kørte endda ikke langsomt, ham der. Ja, de er godt smurte, de cykler der. Man kan høre, det lyder som næsten som om, der er motor på. Det kunne også være interessant at køre længere ned og så se den, når de skal svinge og sådan noget. Men jeg synes nu også, det er fint nok her ved bakken. Når der kommer en motorcykel, så ved man, der er en rytter på vej. Endnu en ukendt rytter. Julius Johansen er den næste, sådan rimelig kendte.
Er der ingen i landsholdstrøjen? Hvor lang cykel? 39 km. Det er et godt sted, jeg har fundet her, hvor der kommer ryttere hele tiden, både den ene og den anden vej. Lige nu kommer de så mest den ene vej, fordi det er jo herrene nu, der kører eliten. Og de første ryttere er endnu ikke kommet dertil, hvor de kører op ad bakken her, men det kommer nok lige om lidt. Ja, de er ikke begyndt at køre opad endnu, så indtil videre må vi nøjes med dem, der kører nedad. Det kan ikke være alene, inden der kommer den første, der skal opad. Hej, hej. Ja, der er lang ventetid, fordi det er først 17.41, Magnus Kort kommer, og 17.43, Mads P. Og den er sådan ved at være 10 minutter over, så der er lidt over en halv time til endnu. Ja, de starter jo op ved Aalborg Kultur- og Kongresscenter, så kører de ned ad Strøjbergsvej, som er en lille smule kopieret. Og så drejer de så til højre her ned ad Svalegårdsvej, og så går det så mod Nørholm. Hvor de vender derude bag Nørholm et eller andet sted. Ja, nu skal de så til venstre hernede, og så går det mod Nørholm bagefter. Og det går sådan set bare nedad her for Svalegårdsvej. Selvom det ikke er en stor stigningsprocent, så går det lidt nedad hele vejen, så derfor kommer de med høj fart her. Og det er lige her, vejen er stejlest. Ja, Svalegårdsvej, det er også et Strava-segment, kan jeg jo berette om. Ja, nu tror jeg, at første rytter er på vej her på hjemturen. Så ja, der har vi ham. Jeg ved ikke, hvem det er. Første rytter i herre elite på vej hjem over. Så han kommer i mål som forløb nummer 1. Heja, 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 heja! Her kommer så anden herrerytter, herre eliterytter på vej i mål, eller mod mål. Ja, der er cirka... Der kommer en lige bagefter, som er ved at indhente ham. Så har han hurtigere tid. Det er godt kørt, du henter snart ham den anden. Jeg kørte de sidste 6 km i går, og også de første 6 km, så der kørte jeg også op her. Så jeg kørte 12 km af ruten i går, bare for lige at prøve det. For os andre er det jo rimelig hårdt at køre op ad her, men det er det nok ikke for dem. Fordi bakken er jo sådan set lidt lang, det er jo næsten... Jeg tror, den her bakken er 800 meter lang. Og så den ikke stiger mere end 3%, det er så en anden sag. Jeg tror, det er Anton Charmik, det der. Hey ja, det er det også, det er Anton Charmik.
Ham kendte jeg i hvert fald. Har blandt andet vundet en etape i Tyrkiet rundt, mener jeg, jeg kan huske. Bare kæmpe til det sidste! Den er lidt hård lige op her i bakken, men så resten af vejen, der går det enten lige ud eller ned af det meste af vejen. Det sidste stykke kørte jeg i går, der går faktisk ned af de sidste par kilometer. Så det går rigtig hurtigt på vej med mål, der kører de nok 70 hele vejen. Jeg nåede så med 30 stykker, da jeg kørte der. Ja, så kommer der lige en op af den anden vej. Ja, det er der Skjelmose. Det er godt kørt, du er hurtig. Han er hurtig. Skjelmose kan han vinde måske. Han er i hvert fald kommet hurtigere, end jeg regnede med, fordi at, han startede jo... I hvert fald, han er overhalet nogen af dem, kan jeg sige, at han er en af de første, der kommer her. Jeg mener, han startede som nummer 10-12, og han er nærmest nummer 5, der passerer. Så fræk bud, det er Skjelmose, han får medalje. Ja, nu er det jo rigtig interessant, når de kommer konstant begge veje. Det er det gode ved enkeltstart, der ser man masser af ryttere. En og en, så man kan følge dem en og en. Modsat samlet start, hvor de forsvinder i mængden. Flot fejtet! Ja, han er ikke kommet over corona endnu. Jeg ændrer position, går lidt ned ad bakken her. Så kan vi se, de svinger op der. Så kører de så til venstre længere op. Og på hjemturen, så kommer de så herfra. Her kan vi se hastigheden, når far og søn kører op. De kører endda fristet. De kører nok nogen, ligesom som jeg vil gøre op af. Så omkring de 20. Ja, den rasler noget, den cykel. Jeg tror, han har problemer med kæden eller gearingen. Hej. Her er der en, der er ved at blive overhalet her.
det er lidt træls at køre en bil lige bagved, så kan man jo ikke se rytteren ordentligt. Nu har jeg zoomet en lille smule ind, for rytteren de er meget langt væk, når de er oppe på toppen af bakken. Jeg zoomer lidt ind, så er de lidt tættere på. Ja, lige nu starter Mads Pedersen faktisk, og så kommer Magnus Kort også. Og Niklas Larsen, tidligere vinder af Danmark Rundt, starter også lige om lidt. Og så de er her om 5-7 minutter, tror jeg. Her. Ja, her, det er nok sådan lidt det, de siger i Sverige. I Italien råber de dig. Og i England, come on! Eller let's go. Ja, Mads Pedersen og Magnus Kort, de kan være her hvert øjeblik, det skal være. Er det Magnus Kort, det der? Det ligner ham da. Ja, det tror jeg, det er. Ja, det er Magnus Kort, der kommer der fra EOF Education. Så han startede før Mads Pedersen. Jeg kunne altså ikke lige huske, hvem af dem, der startede først. Så Mads Pedersen, han skulle så starte 2 minutter efter. Men det kan jo godt være, at han er 1/2 minut foran allerede. Det ved vi jo ikke. Ja, inden Mads Pedersen kommer, så kan vi lige nå at få en rytter mere op af her. På vej hjemover på den 39 km lange enkeltstartsrute her. I Aalborg og omegn. Ja, her i Aalborg, der kører de næsten kun i Hasseris. De kommer lige ind til centrum til sidst. Men Hasseris, det er jo et godt sted at køre, fordi der er nogle gode bakker, og så er der også god natur herude, så det er lidt nemmere at lave en rute her, end helt inde i byen, tror jeg. Ja, Mads P., han må være her inden for 30-40 sekunder. Men mindre han er styrtet eller punkteret. Starter 2 minutter efter Magnus Kort, og der er nok gået 1.5 minut nu. Og nu kommer han også. Det må være Mads Pedersen, det kan ikke være andre. Det passer også med hans hvide trick, Sætter Fedo. Kom så, Mads P! Ja, dagens favorit, Mads Pedersen. Efter at Askren og Mikkel Bjerg har meldt afbud. Og Fuglsanger og Vingegaard stiller slet ikke op. Hold kæft, det var tæt på at gå galt, det der, der er ingen, der sagde. Jeg tror nok, det er ham, jeg er ikke helt sikker. Er det Niklas Larsen? Ja, nu er alle deltagerne startet, så nu ser vi den kun på tilbagevejen. Så nu er den anden modsatte bane, den her kan frigive. Og nummer 34, de er i 30'erne, dem der starter her. Der er 65 deltagere, mener jeg. Eller 64. Så de er cirka halvdelen, der har kørt igennem nu. Der er en mand deroppe, der er lidt langsom til at komme op på fortovet. Uno X. Det var Morten Hulgaard, der kom før fra Uno X. Jeg er fået ud af munden nummer 28 der.
Lassen Mormand skulle have nummer 27. Spørgsmål om, han er på vej, eller om han er en af dem, der har med et lavbud i sidste øjeblik. Ej, han har i hvert fald været med. Har han været med? Okay. Jeg fik ikke lige mærke til ham første gang. Men han skulle være her, cirka her omkring. Fordi jeg mener, han skulle have nummer 27. Nummer 30. Ja. En Uno X rytter her. Jeg har lige været inde på feltet.dk, og jeg kan sige, at Mathias Skjelmose, lidt som jeg har forventet, er nummer 1 i mål foran Morten Hulgaard. Og ved mellemtiden, ude på ruten, der fører Mads P. Jeg har ikke lige læst, hvad Magnus Korts tid er. Ja, ja. Nummer 24. Det er, han har en meget usikker kæde, synes jeg, det er sådan, den rasler. Ja, når der kommer en motorcykel, så ved man altid, at der er en cyklist på vej. Eller cykelrytter hedder det nok nærmere. Han har fart på ham der, det kan jeg se. Nummer 25. Kom så! Men han var ikke en af de hurtige, det kan man næsten se på trøjet. Jeg tror næsten, det her er det dejligste sted på ruten, fordi det er en flad rute, og der er kun 3 små bakker, og det her, jeg tror faktisk, det er den dejligste af den. Men efter toppen her, så flader den ud. Det fortsætter faktisk med at gå lidt opad, men det er jo sådan en 2% stigning resten af vejen. Det går ikke hurtigt, det der. Og det er Lasse Normand. Lasse Normand. Han har nok været styrtet eller et eller andet, fordi han plejer at køre meget hurtigere end det der. Lasse Normand, jeg tror, han har haft et uheld. Det ligner ikke ham at køre så langsomt. Nu kan der gå højst 10 minutter, tror jeg, inden Mads P. og Kort er her, som ligger nummer 1 og 2 ved mellemtiden. Ja, det er jo kun et spørgsmål om tid, inden favoritterne kommer. Mads P. og Kort. Jeg tror ikke helt, de er der endnu, men... Der var en cyklist, der var ved at gå ud foran, lidt hovedløst. Her. Ja, det var heller ikke en af favoritterne. Ja, det er vist en sort rytter. Så kommer der allerede en dernede. Her. Ham så jo også den modsatte vej.
nummer 15. Ja, det er stadig ikke hverken Mads P. eller Magnus Kort. Løbet nærmer sig sin afslutning. Der kan ikke være mange rytter tilbage. Selvom vi skal tænke på de bedste, selvfølgelig herovre, eller de næstbedste, så der kan godt være nogle hængepartier. Og han kom lige lidt forkert ud der. Kom så! Ja, det er nogle lave startnummer, vi har her. Der blev kørt hurtigt. Team Bornholm. Give stod der noget om. Der er en orange rytter her. Kom så! Så ser det ud, når almindelige ryttere kører opad. Og folk med elcykler kører nedad. Er det ikke Kort? Det er Magnus Kort, der kommer her. Kom så, Kort! Der kommer Magnus Kort, så kommer Mads Pedersen kort efter. Der kommer Mads P. Måske dagens vinder. Kom så! Hurtigere! Måske er det den danske mester, vi ser der. Tidligere verdensmester i linjeløb, Mads Pedersen. Som er i rigtig god form. Vandt en etape i Belgien rundt i sidste uge. Og blev nummer 7 samlet. Så han er i topform for turen, hvor hans erklærede mål er at tage førertrøjen. Og selvfølgelig vinde en etape eller to. Måske vinde på Champs-Élysées, der er han jo før blevet nummer 2. Er det Mathias Norsgaard? Kom så, det er suverænt det der! Det er Mathias Norsgaard, han har bedste mellemtid. Ligger i samme mellemtid som Magnus Kort, har jeg lige læst på feltet.dk. Og Mads P. er 6 sekunder efter Mathias Norsgaard, Magnus Kort. Norsgaard, som jeg jo så på ruten i går, da jeg var ude prøve at køre noget af ruten. Så kommer han kørende i modsatte vejbane med en rasende fart. I sit Movistar outfit. Det må være nogle af de sidste ryttere. Kom så! Nummer 3. Skelmoser har kørt afsindigt stærkt, Rolf. Fra ja, det har han. Eller fra tredje mellemtider hjem. Det har han. Kun lige, hvis han når det. Wow, hvor er det vildt. 10 sekunder er der der, Magnus Kort. Kører for at slå Skelmoses tid. 5 sekunder. Oh! Hvad bliver det? Bliver det bedste tid? Ja, det gør det. Jamen, det bliver mindre end en sekund, så gør det ikke? Jo, mindre end en sekund. Vi er nede på 100 dele lige nu. Nej, hvor han kører stærkt her. Jamen, det er jo helt vildt. De står bare lige over for hinanden lige nu. Ah, han ærger sig. Det kan jeg godt forstå. Det er virkelig, virkelig surt. Ja. For det kan lige så godt være guldet. Altså, ja, det kan det da. Det er det. Fordi Kort har sat bedste tider hele vejen, ja. Ikke? Men der er et minut nu. For Mathias Norsgaard Jørgensen. Oj, det ser godt ud. Han vinder. Det ser rigtig godt ud. Han når det. Er det en kommende Danmarksmester, vi har her i Mathias Norsgaard Jørgensen fra Movistar? Skal det blive dobbelt Norsgaard, Emma Norsgaard og så Mathias Norsgaard? Han vinder. Ja, det gør det. Dobbelt Norsgaard Jørgensen til Danmarksmesterskaberne 2022.